Målet var jo, at den skulle være enormt synlig. Det er jo ligesom dens primære mission. Det er jo et safety light. Da vi startede ud med at designe lygten her, der var det jo meget vigtigt for os, at vi skulle lave den bedste lampe på markedet. Det er enormt vigtigt for folk, at man kan stole på den, at den bare er solid. Og jeg synes, vi er endt rigtig godt ud med en lampe, der har en enorm høj styrke. Den er både vandtæt og kan sparkes til, men den er også enormt nem at bruge. Lygten den fremstår enormt helt støbt, og den har over en klart øget synlighed med sin nye dagslys hvide LED her, som giver en fantastisk farvekontrast i tusmørke og i bymæssige miljøer.